så er det på plads. Godt kan stoppe. Jeg kan ikke lide at ringe fra mig. Lige prøver. Der er fuldstændig så kører vi ud. Nå, så der kommer alle de andre meget specifikke forskellige spørgsmål for det. Så jeg kan gerne vide, hvilken lufthavn der er den sværeste at lande i verden. Det er altså også det Kasper på grund af hvilken på Østersøen. Ja, jeg har hørt jeg har hørt, at det er specielt, at der er nogen, der er lidt færre, fordi man ikke er helt lufthavn på. Men jeg aner ingenting. Altså, det hele Samers er nok før, der er ikke været. Der kredser man lang tid rundt om øen, og så føler man lige med. Der skal man meget hårdt til at bjerg lige siden af. Jeg er jo helt bange for at blive, så jeg går meget op i flytelefoner. Og så er det her bjerg op på Samers, som gør, at man skal, når man skal lette på løbet igen, så skal man enormt hurtigt op, og derfor starter den med en næsten tom tank. Så man virkelig kan få op, og også på et